En af de mest grundlæggende ting ved at fotografere er, at man ikke gentager den samme position, men man flytter sig. Metoden hedder shoot and move. Og det betyder faktisk også, at man ikke bare kan begynde at zoome i billedet. Zoom-knappen på kameraet skal man for så vidt meget sjældent røre. Jeg vil vise jer nogle eksempler på det nu. Så for eksempel her har vi sådan et stativ til frisbees, der står dernede. Nu zoomer jeg ind på det her, og I kan tydeligt se bevægelsen i billedet. Det er ikke særlig kønt. Det bliver ikke markant pænere af, at man faktisk klipper selve zoomet ud, fordi så har man jo ikke lavet shoot and move. Prøv at se her. Det er sådan, whoop, så hopper vi ind i billedet, og nu gør vi det en gang til her lige om lidt. Whoop. Det er sådan en dramatisk effekt, og det virker egentlig ikke så godt, når det er fjernsyn, man har med at gøre. Det kan blive en smule bedre, hvis man først kommer bevægelse i billedet. Her går jeg jo så ind, ikke? Vi zoomer ind, og jeg kaster. Og man kan sige, så maskerer man lidt, at vi hopper ind i billedet. Men prøv at lægge mærke til det her, for eksempel. Der kan man meget tydeligt se, at jeg bare zoomer ind i billedet. Der, whoop, der hoppede jeg direkte ind i billedet, ikke? Og det er altså ikke helt sådan, man skal gøre det. Det man skal gøre er, i stedet for at man skal flytte sig, et enkelt skridt, et lille bitte skridt til siden kan gøre hele forskellen. Prøv at se her, hvor roligt det her er. Meget roligere. Og med bevægelse bliver det faktisk endnu bedre. Prøv at lægge mærke til her. Et stort billede, og vi rykker os lidt, men det er et roligt klip. Når det at zoome i billedet virker unaturligt, og når jeg siger, at det er en regel, man skal overholde, så er det fordi, at øjnene kan ikke zoome. Det er også derfor, at en zoombevægelse, det er en dramatisk effekt.